eneste sandhed her i livet er, at alle mennesker dybest set bare gerne vil have en kæreste. Jeg elsker dig, Bull! Var det lige nede engang? Jeg er Michael Wulff. Jeg vil bare gerne have sex med 2 tvillinger. Vi skal bare tage det roligt. Det er han skulle ikke komme. Det er mikrofonen, ikke er kommet. Jamen nu det! Du er 100% asshole! Sådan, Wulff! Hvor er du bare et røvhul! Du er ude, du er færdig. Farvel. Tak for alt. Wulff! Nogle gange, der kan man muligvis have nogle følelser, som ikke bliver gengældt. Og sådan er det bare. Det skal du ikke tage så tungt. Hvordan savnede dig? Er jeg også din eneste ven? Hvis Dolf dør, så er du færdig. Har du ikke fattet, at du er en møgbelortet hobbit? Jeg slukker for respiratoren nu.